I var også på folkemødet. Ja. Og der må man sige, at I skabte en decideret viral succes på tv2.dk og alt muligt, fordi I hoppede i vandet. Ja. Og det så sådan her ud. Ja. Hej, jeg vil ikke. Nej, hold nu kæft. Nej, hvorfor råbte jeg så meget? Ja, det gjorde du, Janne. Ja, men hold nu kæft, Janne, for fanden. Ja, vi gjorde det! Ej, men kan du ikke bede hende om at holde sin kæft, Lasse? Ja, hvor det lækkert. Altså, læg mærke til, hvor galant jeg er. Jeg tager trappen først. Det er sygt, det er. Mens du ligger og snakker. Ja. Det er meget langt tid. Og der er trådt. Der er trådt. Hold da op! Okay, hvor er det sygt, det er! Der er trådt på nederste trin på den der trappe, så knækkede den, så vi kunne stort set ikke komme op igen. Vi var i livsfare, simpelthen. Ja, men fuldstændig. Og det var, ja. Jeg har et ar her, og så har jeg et ar længere nede, så jeg har bløde, og mine trusser, de hang ned om knæene. Og så heldigvis, så er der sådan en hjemmeværnsmand, der hopper ned, for han godt ser, at jeg kan simpelthen ikke komme op. Og så fordi jeg hoppede ned med næsen først, jeg stod og spadede, ikke, så fik jeg simpelthen så meget vand op i næsen, hvilket gav mig en sygdom efterfølgende, fordi der var jo simpelthen så forurenet vand. Ikke? Nå, der er meget her. Det er derfor, du skal springe på hovedet, ja. Jamen, det ved jeg godt, men jeg har også højdeskræk, så da vi stod derovre, så fandt jeg ud af, hvor langt ned der var. Og så blev jeg jo angst, og så var I sprunget ud, og så ryger det nederste trin, og så hopper hjemmeværnsmanden ned, fordi han kan godt se... Nej! Jo! Det siger man jo ikke i klippet. Nej, men han har billeder forfra og bagfra og alt muligt. Så står vores produktionsleder på et tidspunkt, så laver han simpelthen et trin til mig, så jeg kan komme op, og jeg bløder, og det hele er helt galt, og du står deroppe. Du har fået pest og... Kolera og hele lortet. Og så sker der simpelthen det, at så sætter jeg mig på benet af ham der, og bruger ham som trappetrin, så står vores produktionsleder deroppe, så kigger hun lige på mig, og siger hun, Janni, hiv lige kjolen ned. Det kunne jeg ikke, fordi jeg holdt fast. 54 kilo stødvægt. Og så kigger jeg ned på hjemmeværnsmanden. Bare pleje røv, der... Jamen, hjemmeværnsmanden, han har jo simpelthen min trusse nærmest nede du i hovedet. Du facesitter ham simpelthen decideret. Og så siger han, gider du hive min kjole ned? Ja, siger han. Så hiver han kjolen. Så han lavede simpelthen trin for mig at hive min kjole ned, så jeg kunne komme anstændigt op til kajen. Godt argument for at komme hjemmeværnet, eller ikke? Eller ikke. Ja, det ved jeg selvfølgelig ikke, men jeg vil sige, at han har haft en prima dag. Fordi, jeg ved ikke, hvor det Nej, det ved jeg da heller ikke, men vi så det desværre ikke i klippet. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg skulle til at sige alt muligt med, at da jeg var i civilforsvaret derovre som værnepligt i gamle dage, der rensede man jo Østersøen for sinepsgas og så videre. Når fiskerne havde fået det i garnet, men det er jo ingenting i forhold til den historie der. En Janni i garnet. Ja, en Janni i garnet. Men lidt ærgerlig trusse.